Nå, Frank, så bliver det din tur. Tjekker lige efter og kvitterer. Mangler at udfylde det der. Nå, det er måske en hemmelighed. Hvad du ikke ved, det er du ikke ondt af. Nå, Hej. ja. Hej, kan jeg få lov til at købe en kop te? Så tager jeg kraften med at se at komme her og ligge på pinden. Du ser med søvn i øvrigt, hva'? Ja, tag lige en slapper, ikke? Jo, jeg slapper altid af. Det kender mig jo. Ja, jeg troede, man sørgede for sådan nogen som dig, når man sådan kom ud efter at sidde inde. Hva? Jeg sørger for mig selv. Kan jeg få det værelse, eller hvad? Har Kriminalforsorgen hjulpet dig med en ansættelse eller noget i den stil? Nej, det ordner helt selv. Ja, det er jo også det bedste, det er klart. Indtil videre så får du et akontobeløb, som vi sætter ind på en bankkonto. Ja, jeg ville helst have, hvis I kunne hjælpe mig med en ny bolig. Jamen, så må du gå hen og blive skrevet op på boliganvisningen. Altså, du kan også selv komme med et skriftligt tilbud. Møller? Jeg har været inde og spørge efter det. Og hvem var det? Der er ingen, der ved, jeg er her. Bortset fra dig. Hey, Manger. Du har lagt dig i den forkerte seng.
Undskyld. Undskyld. Claus, der skulle bo en Susanne Winther her, men jeg ved ikke, hvilket nummer. 112 lidt længere ned ad gangen. Tak. Du kan ikke bo her. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Herregud. Et par dage. Jeg indtil jeg får ordnet nogle ting. Susanne, hør nu her. Hvis du tror, jeg synes, det er sjovt, det her, så... Men altså, der hvor jeg sov i nat. Bare et par dage. Kan jeg få et glas vand? Ja. Hvem er du? Det er bare en mor kender. Jeg er din morfar. Hun siger, du skal komme tilbage. Hun vil snakke med dig. Gør hun det? Mm. Synes du, skal gøre det? Det var bare det nemmeste, ikke? Nemmere end at fortælle ham, at hans morfar har været i spjældet. Ja, tak. Hvorfor må knægten ikke vide det? Okay. Okay, det var også forkert af mig. Du behøver jo ikke at vade i det, vel? Hvad er det egentlig for noget, du skal ordne? Nå, bare et eller andet, så jeg kan tjene nogle penge. Skal du begynde forfra? Jeg er sgu for gammel til at begynde forfra. Du var ellers frisk nok, hvis det var. Jeg var ret god til det. Hold kæft, hvor er jeg dum. Jeg skulle jo bare blære mig. Tak fordi jeg må låne din ting. Du ved, min far er på Grønland. Ja, det? Hvad laver han der? Han kører gammeltruck. Gør han det?
På Thulebasen? Jeg render termotøj på. Okay, kom så. 3 store fade, en rom og cola, en sort guld, en cognac, en dansk vand og en tequila. 210 kroner. Et glas hvidvin, en rød Aalborg, gin and tonic og en dobbelt whisky. 137. Okay. Jobbet er dit. Du får en 50'er i timen. Vi afregner hver dag. Det der med skattevæsenet, det må du selv ligge og rode med. Du møder på torsdag. Okay, det er fint for mig. Hvid skjorte. Mørke bukser. Klunset ordner du selv. Bliver det 110 kroner? Det bliver 110 kroner her. Ja. Tak for det. Skal morfar købe en gave til dig? Kan du ikke bare snakke mere? Jeg ved ikke, om jeg skal sige det. Nu kommer de. Hej. Hej. Så vil jeg have fået morfar. Ej, hvor kan du sagtens. Hvorfor? Det er enden. Hvad? Nå, dags. Dog. Du skulle nok ikke smide om dig med dine penge. Her er der lidt til huslejen. Nu skal jeg åbne. Vil du lige sige til min mor, at Morten gerne vil snakke med hende? Jamen, du kan... Nej, bare sig, at jeg gerne vil snakke med hende. Og for slejt, vidste ikke? Du ved ikke, han går helt amok. Det skulle da... Det er Morten, han vil snakke med dig. Nej, det har jeg glemt. Ja. Det er altså ikke noget problem at have store børn, bare de får 100 kroner hver kvarter. Susanne, vi ses. Ja, hej. Jeg beholder altså dem her. Så ved du det. Ej, Michael, pas dog lige på med det der. Jeg ville hellere have haft en pistol, men det måtte jeg ikke komme morfar. Jeg vil godt se på et par hvide skjorter og et par sorte bukser. Hvor meget må det koste? Det billigste, du har. Hvad størrelse skjorte bruger du? 42. Okay. Verden er lille, hva'? Det er, som man tager det. Det var Susanne, der sagde, at jeg skulle gå hen. Undskyld, hvad størrelse skjorte var det, du sagde? 42. Sørg for, at den her får 10%. Med venlig hilsen fra første damen. Tak skal du have. Der er ikke et sted her i nærheden, hvor jeg kan købe et par strikpinde med. Sådan. Det bliver 83. Ja, det er røveri. Alle gør, som de siger, så sker der ikke noget. Ned på gulvet! Og stræk nu, vandpande! Jeg sagde ned på gulvet, alle sammen! Ned på gulvet, sagde jeg! Nu! Posen op! Posen op! Nu! Jeg sagde penge, Marcel. Forsvind, idiot! Jeg sagde, bliv hvor du er! Du bliver, hvor du er! Satan, pæs! For satan!
her til dig. Tak. Tja, det må jo være skæbnens ironi. Løsladt bankrøver standser bevæbnede tyve. Hvorfor skulle du absolut spille helt? Han stak mig en. Så skubbede jeg lidt til ham. Så gik der panik i dem. Der var ikke meget Clint Eastwood i det. Og så gad du ikke lægge dig ned, da de kom og strittede med pistolerne? Nej, man er vel blevet for fin og for malig til det pjat. Og du er professionel nok til at se, at det ikke var rigtige pistoler? De var sgu ved at skvatte over deres egne ben. Der var ikke noget, der kunne imponere dig, vel? Noget tjusk alt sammen. Hvordan går det ellers? Jo, tak. Fint. Kan du klare det? Jeg klarer mig. Jeg var hen og spørge efter dig. Ja, det ved jeg. Hvorfor tog du ikke hen til det sted, som forsorgen han anbefalede? De er jo kun ude på at hjælpe dig. For fanden, altså. Jeg har fået 12 år for væbnet røveri. Nu vil jeg begynde at bestemme, hvor jeg skal bo. Giv mig gode råd, så må jeg være en gammel, senil idiot. Jeg vil bare have lov til at være i fred. Er det mit vidneudsagn til det? Skulle du ikke lige læse det først? Jeg stoler på dig. Det er måske ikke så klogt. Jamen, vi ses jo nok. Ja, hun ikke. Frank. Nu er ikke noget med at støve ham om, så stak der så kontantafregning, vel?